filmen. Ja. Film! Spil filmen! Man kan ikke se, om det er godt. Noob. Noobi! Jeg fik det ikke lige. Gør det igen. Gør det indtil du fejler. Okay. Som sådan et jeg gjorde. Hvor jeg stod bollerne ned i styret og alt muligt. Der fik jeg det fandme med ikke. Og du skal blive ved indtil du fejler. Okay. Jeg er også prøve, hvor jeg stejler over. Imens du filmer. Lad sgu da være. Du er ellers tage min iPhone. Det der. Så skal du videre din bøsse. Og start filmen forfra.